Okay, i dag skal vi kigge på noget, der hedder Open Human AI. Det er en idé, der potentielt kan vende fuldstændig op og ned på, hvordan vi interagerer med teknologi. Prøv lige at forestille dig en App Store, men bare ikke for apps, for digitale mennesker. Forestil dig det her et øjeblik. En enkelt, intelligent assistent, som ikke er låst fast til din telefon eller din smarthøjttaler. En assistent, som er med dig hele dagen, uanset hvor du er, og som husker alt, hvad jeg har talt om. Det er simpelthen kernen i, hvad vi skal dykke ned i nu. For at forstå, hvorfor det her overhovedet er muligt lige præcis nu, så skal vi lige kigge på, hvad der i årevis har været den helt store stopklods for at skabe digitale mennesker, der føles ægte. Altså, over de seneste år har vi faktisk løst de 3 store brikker i puslespillet, men hver for sig, ikke? Intelligensen, den er på plads, takket være sprogmodeller som dem, vi kender fra ChatGPT. Stemmen er også løst med den her hyperrealistiske teknologi, der kan skabe helt naturlige og følelsesladede stemmer. Og udseendet, jamen det er jo også løst med den fotorealistiske 3D-grafik, vi ser i spil og film hver dag. Og alligevel, når vi ser digitale mennesker i dag, så er der bare et eller andet, der føles forkert. De kan se rigtige ud, de kan lyde rigtigt, de kan endda tænke rigtigt, men der mangler simpelthen liv. De føles stive, robotagtige. Og det her, det bringer os direkte til den sidste store flaskehals, nemlig naturlig bevægelse. Hvordan i alverden får man et digitalt menneske til at gestikulere, bevæge sig og reagere med følelser, ligesom et rigtigt menneske gør under en samtale og i realtid? Præcis den nød er det, som OpenHuman.ai forsøger at knække. Løsningen, de kommer med, er ikke bare en eller anden smart teknisk model. Nej, det er et helt økosystem. Tænk på det som sagt som en App Store, men altså for digitale væsener. Så her har vi det, OpenHuman.ai. Det er ikke bare en app, det er en markedsplads. Et sted, hvor udviklere og kunstnere kan bygge og sælge digitale mennesker, og hvor vi som brugere kan købe og bruge dem. Selv logoet viser det jo ret godt. Et menneske, der er bygget op af de her app-lignende klodser. Og det her citat, det rammer jo hovedet på sømmet. Vi har en App Store til apps, vi har Shopify til webshops, vi har Steam til spil, men til den næste store bølge, de her interaktive AI-væsener, der er der intet. Et kæmpestort hul i markedet. Okay, så hvordan virker det så i praksis? Jamen, hele platformen er bygget op omkring 3 kerneroller, som spiller sammen i det her økosystem. For det første, så har vi skaberne. Det er kunstnerne og udviklerne, dem der designer personligheden og udseende. Så er der selvfølgelig platformen, altså OpenHuman selv, som leverer alt det tekniske, AI'en til bevægelserne, værktøjerne osv. Og til sidst, så er der jo brugerne, os. Vi får adgang til et helt bibliotek af assistenter, som vi kan tage med os over. Og forretningsmodellen, ja, den er jo taget direkte fra noget, vi kender som for eksempel Apples App Store. Helt simpelt. Skaberen, altså den, der laver det fede indhold, får den største bid af kagen, 70%. Og platformen tager så de sidste 30% for at holde det hele kørende. Og det her, det er jo et vildt stærkt tilbud til skaberne. Tænk over det. I stedet for at skulle bakse med at bygge deres egen app, hele infrastrukturen og betalingsløsninger, så kan de fokusere 100% på det, de er gode til, og skabe et fedt digitalt menneske. Og så kan de nå ud til hele verden med det samme. Okay, lad os så lige skifte perspektiv og se det fra vores, altså brugernes side. For det er her, vi finder platformens absolute killer feature. Hele ideen om den her ene assistent, der følger dig overalt. For at gøre det helt konkret, så lad os prøve at følge en fiktiv bruger og deres digitale assistent, vi kalder hende Amy, igennem en helt almindelig dag. Okay, prøv at se det for dig. Dagen starter, og Amy er på dit smarte spej. Samtalen fortsætter helt flydende, når du sætter dig ud i bilen. Den er med dig på kontoret, og ja, den dukker endda op på en skærm i supermarkedet. Hele dagen igennem, fra morgen til aften, er det den samme Amy med den samme hukommelse, som er med dig på tværs af alle dine enheder. Så pointen er altså helt klar. En assistent. Måske 7 forskellige enheder på en dag. Men kun én sammenhængende personlighed hele vejen igennem. Men hvordan virker det så? Jo, det hele er bundet op på en central profil i skyen for hver enkelt bruger. Og det er det, der sikrer den her ene lange samtale og den fælles hukommelse. Systemet er endda så smart, at det ved, hvor du er,
så din assistent opfører sig selvfølgelig anderledes ude i offentligheden end derhjemme. Og det vildeste er, at det hele synkroniserer på under 2 sekunder. Okay, så hvis vi lige zoomer lidt ud, så handler det her jo ikke bare om en ny slags assistent. Det handler om et helt fundamentalt skift i, hvordan vi overhovedet interagerer med teknologi. Så hvor efterlader det her Open Human i forhold til konkurrenterne? Tja, Character AI, de har jo AI i hjernen, men ingen 3D-krop. MetaHuman, de har en superflot 3D-krop, men ingen hjerne. Open Human ser ud til at være de eneste, der samler det hele. Både markedspladsen, 3D i realtid, AI-hjernen, en god model for skaberne og, vigtigst af alt, den her konstante hukommelse på tværs af alle enheder. Og det her, det er den helt store vision. Ideen er, at vi er på vej væk fra bare at stirre på et gitter af app-ikoner på en skærm. I stedet skal vi til at have relationer og samtaler med intelligente væsener, der hjælper os med vores digitale liv. Og det efterlader os jo med et ret vildt spørgsmål, ikke? Er det her fremtiden for, hvordan vi bruger computer? Kommer vi til at skifte alle vores apps ud med en enkelt personlig AI-ledsager? Tja, det må tiden jo vise.